Noget nyt, der også er kommet, der er super, super smart, det er, at mange de er jo begyndt at lægge de her lange webinarer, der var en time, 2 timer ind. Det kan også være podcast, der ligger på YouTube. Der er kommet den her, der hedder downsub.com, hvor man kan indsætte et YouTube-link, så henter den simpelthen teksten ned, så hele den her video henter den ned som en tekstfil i stedet for. Og så i stedet for, at man skal bruge en time, 2 timer på at høre et podcast, fordi man gerne vil have nogle få pointer med den, så kan man spørge ChatGPT om at fokusere på de her pointer, der er, eller man kan få igen det der hele hovedessensen af teksten, bedt om at lave 8 sætninger, 4 stikord, 12 stikord, alt efter hvor lang tid man vil bruge på at sætte en tekst. Så man henter ned på Downsub, indsætter YouTube-link, så kan du hente teksten ned, og så er det der igen med Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-V selvfølgelig på ChatGPT, og så bede den om at opsummere hovedbudskaberne og stikord, og så får jeg ligesom sådan, her sådan en stikords oversigt, hvor jeg får hele hovedessensen af den her YouTube-video. Nu har jeg bare taget et eksempel her på en, der var omkring 5 minutter, hvor den ligesom er opsummeret, og jeg får hele. Nu har jeg set videoen lige for at sikre mig, at det var valid, og altså kvaliteten, den lever op til det, og det er både på podcast og nogle videoer, hvor den forstår simpelthen at fange, hvad meningen er med, hvad end I nu ønsker at søge på nettet af videomateriale. Men her sådan for eksempel som nogle gode pointer med unge, der bekymrer sig om fremtiden, forsøg fra 1899 på at forudsige arbejdslivet i år 2000. Altså den får ligesom alle de pointer, der er værd at tage med, synes jeg i hvert fald, for de her videoer, der findes på nettet.